undskyld. Hvor stor var hun skønnet til at skulle være? 36, 37, det var god tid. Ja, det passer meget fint. Så 3 kg 954 gram. I får et kort her. 3 kg 900. Ikke dårligt. Nej. Nu kommer det spændende. 3 kilos 954 gramos. Mm. Ja, hun er død lang. Hun er 57 cm. Jamen, hun er simpelthen, ja, det er længe siden, jeg har set hende, så hun er 57. Hun er også mega lang. Ja.